Vi er tilbage som mestertyven i Thief Simulator for at røve en masse episke genstande samt låse op for den eksklusive betting store. Se hele videoen for ikke at gå glip af det, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude, for købt en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Oh boy, goddugadid og velkommen tilbage til Thief Simulator. I dag der skal vi stjæle endnu flere ting, end vi gjorde i forrige episode. Hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så i forrige episode, der spillede vi jo det her sådan Thief Simulator, og jeg bedt jer lidt sådan skrive til Versia omkring, om han vil udfordres i det her spil her. Han har ikke svaret mig endnu. Jeg ved ikke, om det er, fordi han er bange, eller den bare tænker, Torden, ham gider ikke bruge tid på, eller, okay, han har måske nævnt det over for mig, ikke også? Måske nævnt det over for mig, nu må vi se, om han tager udfordringen op, og gudugudina i dag, der skal vi som sagt stjæle mere, end vi gjorde i forrige episode. Forrige episode fik vi unlocket et helt nyt område i det her spil her. Og lad os lige se quests. Røv betting store. Røv betting store. Det er det, vi ikke har råd til i forrige episode. Der er nemlig en betting store lige herover, hvor der er masser og masser af arcade-maskiner. Og for at unlock for den, så skal vi vist have købt nogle ting, så vidt jeg kan huske. Ja, lige her. Vi skal købe betting store blueprintet. Og betting store blueprintet koster altså 35.000 moneters. Så det skal vi lige hurtigt have skaffet. Så lad os prøve at gå hen til nogle af de nye hus, fordi de har selvfølgelig bedre alarmer og så videre, ikke også? Men de har også meget, meget bedre loot. I hvert fald ud fra, hvad jeg har set nede, så videre, ikke også? Lad os prøve at bryde ind. Ja. Så den der og den der. Go. Oh boy, der er ting, der glimter. Det plejer at være rare. Uncommon. Ja, kom nu. Vi har cirka 23 sekunder til at komme igennem alt det. Kan vi stjæle køleskab? Det er vi ude i. Stjæle køleskab. Vent. Trofæskab jo, selvfølgelig. Lad os prøve. Nem. Vi skal ud. Tre sekunder, man. Det gik sindssygt stærkt. Så lad os prøve det over i hus. Jeg er helt sikker på, at der ikke er nogen derhjemme. Hvis der ikke er, så bliver jeg en lille smule overrasket, hvis der er nogen hjemme. Eller så bliver vi. Der var faktisk ikke. Men jeg bliver en lille smule overrasket, hvis vi finder ejerne herhjemme i hjemmet. Jeg kan se noget, jeg glemte at lysrødt. Det betyder epic, man. Nej, vi har ikke plads. Vi har kun tre pladser, det mener du ikke? Nej. Jo, vi havde den. Vi havde lige plads. Det kommer til at være kassen værd, man. Kan vi lov til at sælge? Ej, du skal købe et Game Pass, der koster 600 Robux for at kunne tilbage. Jamen, det er super. Er ikke noget? Jo, jeg har det hoverboard. Super nice. Jeg ved ikke, om de har fået fikset hoverboardet siden forrige episode. Det tror jeg lidt, de har. Fordi forrige episode, der gik det virkelig gak, når vi skulle på det hoverboard der. Til jer, der ikke har forstået, hvorfor jeg har en hat på i dag. Det er en tyvknægte hat, okay? Det kan godt være, at mit hår ser lidt mærkeligt og sådan gemt væk derinde under, ikke også? Men det er altså en tyvknægte hat, så ved I det. Og så bliver allerede skaffet 26.000. Den der punkt, eller taske, eller hvad det var, som var epic, den hjælper os virkelig meget med pengene, man. Og så vent, der er en anden etage. Tror I, man kom derop? Go. Vi skal have episke ting. Der er ikke nogen episke, man. Vi skal prøve kun at fylde vores inventory med episke ting. Alt andet, har jeg ikke lyst til at tage. Vi er jo ikke en hvilken som helst. Episk ur. Vi er jo ikke en hvilken som helst tyveknægt. Vi er tyveknægten. Over alle tyveknægte. Vi har lang vej, hvis vi skal fylde hele vores backpack med det. Til videre, så har jeg kun fundet den der ene episke genstand. Jeg ved ikke rigtigt, om det er sådan bare super, super svært sådan at finde tingene. Eller de kun er over de her sådan store. Det kan jo være, at de sådan er over herovre. Kom nu, episke genstande. Tjekker herinde. Vi kan nemlig ikke se kvaliteten, før vi åbnet skabet. Det er bare skrøde trofæer, man. Det mener du ikke. Og herinde. Heller. Rare. Okay, så jeg tænker rare og sjældent. Eller episk. Dem kan vi godt tage, okay? Rare og sjældent, det er sådan lidt det samme, ikke også? Men sådan rare og epic. Og mens vi er i gang med at bryde ind i det her hus, ikke også? Fortæl mig nede i kommentarfeltet. Har I prøvet at spille det her spil siden sidst, jeg sådan lagde et video ud med det? Eller kendte I godt til spillet i forvejen? Okay, jeg bliver nødt til at give op på det der rare, fordi, og epic, fordi nu har jeg været igennem sådan, er det 10 hus i alt, hvor vi har fundet de der to rare epic, ikke også, eller hvad det nu var. Og det er bare sådan, at de kommer til at tage 100 år, hvis vi skal fylde hele backpacken, og vi samtidig skal over for røve betting store og alt muligt. Der er tre par briller inde i det her hus her. Solbriller, vel og mærke. Der er en, der køber alt for mange solbriller. Hvad sælger det for? Lidt over 10. Vent, vi har rød. Upgrades? Nej. Blueprints? Betting store blueprint. Den er købt. Nice. Og så nu burde vi kunne komme over til betting store. Ja, kan vi så åbne nu, eller mangler vi nogle redskaber? Vi mangler en hammer. Jamen, det er super. Kan vi...
Vi kan ikke engang bryde den her, kan vi? Okay, så vi har brug for en hammer. Hvad er det, en hammer koster? Hvis en hammer kun koster 1.200, så har vi råd. Lad os se. Tools. Hammer. En hammer koster 7.500. Okay, så vores næste mål. Skaff hammeren. Få den nakket bedding store. Alle de ting, der er inde i. Og så tjene kassen og leve lykkeligt til vores dages ende. For alle de monetas, vi får i bedding. Gik jeg lige en trap? Det gør jeg. Alle de monetas, vi får i bedding, står ikke også. Dem kommer til at leve lykkeligt til vores dages ende. Uh-oh. 10 sekunder. Vi kan godt lige nå det med. Vi kan godt lige... Og lige TV'et. TV'et kan man godt lide. Så. Man smutter ikke uden TV'et. Okay, go. Er der ikke et eller andet dyrbarn? Episke solbriller, man. Kan vide, om det er sådan nogle Ray-Ban, eller er det ikke det, man kalder solbriller, der er sådan rimelig meget værd eller sådan noget? Jeg ved ikke noget om solbriller, ikke også? Hvis der er nogen af jer, der er dyre solbriller, spørgsmål nummer 1, hvorfor? 2, ved I noget omkring, har I nogle sådan solbrillenavne og så videre? Åh, 10 sekunder. Åh, vi skulle... Guds TV'et, man! Prøv at se, man... nej, vi har ikke plads til TV'et. Ikke plads til TV'et. Vi havde 1 sekund. 1 sekund for at blive anholdt af politiet. Jeg ved faktisk ikke, hvad der sker, fordi jeg ikke husker, hvad der sker, hvis det er, at man bliver anholdt af politiet. Fordi jeg ikke husker, om jeg er blevet anholdt. Sådan, køb en hammer. Åh, boy, nu har vi en hammer. Vi glemte at equip den. Jamen, det er super. Det er super. Skal man equip den, ligesom de to andre items, vi har hernede? Lad os lige se tool. Equipped. Okay, vi har den equipped. Super. Men lige et øjeblik. Vi kan se her. Skins. Forrige episode sagde jo, at det ikke rigtig gjorde noget. Hvis vi kigger hernede. XP-bonus. XP-bonus, som man bummer XP. Ham der ser cool ud. Det gør ham der også, men. Og så er der igen den, der ligner en klassisk tyveknik. Det der ligner lidt Jason, to be honest. What, så er der også jokeren? Eller i hvert fald en efter... okay, lidt måske en tyveknik. Åh, boy. Er nogen, der genkender ham af dyven her? Det kan jeg i hvert fald. Jeg kan huske, at han var meget populær på et tidspunkt. Og det er han selvfølgelig stadig også. Og man kan få ham som Fortnite-skin og alt muligt. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder dog. Bryd ind. Vi er gang med at bryde ind i betting store. What? Der ligger så alt muligt. Hvad mener du ikke? Okay, smadre den. Smadre den, man. Okay, så jeg ved ikke, om jeg får ud af at smadre de her maskiner her. Er der nogen af dem, der giver gevinst, eller er det bare sådan, nope? Vi faktisk set over venstre side. I stedet for, at det ryger backpacken, så kan man bare smadre totalt derudad. Og vi tjener jackpotten, man. Vi skal så meget have opgraderet vores strength, fordi lige nu, ja, det går ikke så forfærdeligt godt. Går ikke så forfærdeligt godt. Okay, vi har 10 sekunder. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis det er, at man ikke når ud. Vi lige nå en sidste. Sidste. Kom nu, man. Kom nu. Ja, det er den sidste. 1 sekund. Vi nåede liv, man. Okay, så vi tjente næsten 10.000 på det der. Ikke så forfærdeligt godt i forhold til, hvis man... så løber der bare ind og skriger, man. Ikke så forfærdeligt godt i forhold til, hvad man ellers kunne. Det er det Jerry igen, man. Okay, så Jerry har givet os nogle nye opgaver, og du resetter om 5 minutter. Betting Storm, røv den 3 gange. Det kommer til at tage lang tid, gør det ikke? Okay, så hvis det var vores hovedopgave, det er at røve betting store 3 gange. Og så er der en anden en her. Røv 9 huse og røv 3... Ved jeg, vi tager begge, fordi de går overens med hinanden. Altså, hvis vi går ind under upgrade tag, ikke også? Good day, vi. Hvad koster det så? Lad os lige se. Styrke. Vi kunne godt opgradere styrke. Så jeg opgraderet styrke. Alt jeg kunne. Jeg kunne lunde lige nogle sådan robux. Eller det gør jeg selvfølgelig ikke. Jeg lunde lige selvfølgelig nogle penge i banken, ikke også? Så vi har lige fået en masse styrke nu her. Og så lad os lige swipe speed. Improve speed, når du swiper items. Det ved jeg ikke rigtig om nødvendigt, vel? Så lad os lige prøve at se. Hey, der mester. Røder. Jeepers Creepers. Giv mig flere penge, mand. Du giver mig kun 100 et eller andet. Jeepers Creepers. Giv mig en masse monete. Hallo, dig der. Hallo, Dennis Daly. Ned med dig, mand. Slå dig med en hammer. Kom, ned med. Giv mig dine penge. Giv mig dine penge, Dennis Daly. Nej, giv mig din. Vi kan få 4.000 ud af Dennis Daly. Det er ikke dårlige penge. Og så den her skal vi røve resetter om 71 sekunder. Så i mellemtiden lærer at få røde masse hus. Og jeg tror, måden vi røver hus på, ikke også? Det er at gøre det på en cheesy måde. Er I klar? Røv ingen genstand. Ud. Det var det. Så har vi røget 1 hus. Hvorfor vi gør det? Det er for at tjene hurtige penge, selvfølgelig. Ved at klare questet, så tjener du hurtigere penge. Det er i hvert fald det, min teori. Det er i hvert fald det, min teori er, når det er, at man kan finde ud af at åbne døren. Sådan. Ja. Tank genstand, smut ud igen. Jeg ved ikke, om det er den hurtigste måde at gøre det på, okay? Især ikke, når de stadigvæk er på cooldown, dem her, man. Dem har ikke været ved i 100 år. Og der er masser af uncommon items. Dem bliver vi altså nødt til at tage. De uncommon, det kommer lige før rare. Sådan, tager den her. Så jeg er en sjælden genstand her. Ja, jeg så i hvert fald en bjørnfæls. Jamen, det er super. Det er super, super. Og altså, lad os prøve at åbne den her. Intet godt. Ud med os, man. Kom nu. Kom nu. Det der, det er jo tæt på, man. Go. Okay, så lad os lige se. Der er noget herinde, er der ikke? Jo, der er en uncommon her. Der ligger et ur herovre. Okay, så lad os prøve at tage det. Tag den her ind. Vi stoppede lige for en bjørnfælde. Ingen bjørnfælder.
Men helt også bare totalt skød i items. Jeg kan godt mærke, at hvis det kræver sådan 5 minutter per reset af den der betting store, så kommer det helt klart til at være den langsigtede. Fordi hvis vi skal røve den 3 gange med ind, vi skal bare vente et kvarter bare på, den er åben nok. Så gik jeg lige ind i en bjørnfælde. Jamen det er typisk, at man lige gør det, ikke også? Kommer nu ind ad døren efter en lang arbejdsdag, og så... så var der en bjørnfælde. Jeg tror, det er bæreste, ikke også? Det er måske de bedste, eller ATM'erne. ATM'erne giver måske flest penge. Jeg ved ikke, om der er forskel på, hvor mange penge de giver. Kom nu og slå hårdt. Slå hårdt, Tornman! Altså, jeg giver den virkelig hammerslag nu her. Den får virkelig bare at teste ud af. Ja, vi skal have nogle flere. Dem her over, de reset. Vi kan godt nå ind til, ikke også? Jo, den her kan vi godt. Det der er dog tæt på. Vi fik 12.000 der, man. Yeah, boy. Og så mangler 3 uger, eller 2 uger endnu. Og så har vi nemlig completed 2 ud af 3 quests. Og jeg ved ikke rigtig, der stod, at der reset quests her om 5 minutters tid. Jeg ved ikke, om det gælder for dem, vi har taget, eller hvordan det lavet. Så vi kan lige prøve at smutte tilbage nu her, fordi nu har vi nemlig completed 2 ud af 3 quests. Lad os se, her er løjse med dig. Okay, så nu har vi fået 2 andre. Swipe 3 uncommon items. Jeg ved ikke, hvad swipe det sådan er. Når betyder det, at man... Det er swipe af, man. Jeg troede sådan swipe imellem tools, det var sådan de hernede. Nej. Swipe, det er, når du tager tingene, stjæler dem. Og så den der tager vi og røver 3 NPC'er, den tager vi også. Så vi skal... Vi er sådan set bare røve 3 NPC'er og røve 3 items. Så 3 NPC'er røde. Check. Lad os prøve at røve den her. Lad os se. 3 lækre genstande lige her, det tror jeg, vi snakker lige. Swipe 1 item. Ja. Så den er jo egentlig super, super nem jo. Det er bare swipe 3 ting. Nice. Klar. Det var så ikke helt... Altså, vi gik ikke så meget ud af questene, sikkert. Men det er så, hvad det er. Tag den her resetter. Swipe 3. Ej, vi er nødt til at swipe 3 uncommon items. Det har jeg ikke set, man. Okay, lad os lige se, hvor er der en uncommon. Vi har brug for... Der er uncommon. Det er kun uncommon items, der gælder, okay? Jamen, hvis jeg vidste det. Vi skal skynde os lidt, fordi den der betting store, den resetter man sådan 15 sekunder. Drop the betting store. Ja, det tror jeg vist nok lige, vi tager. Røv ind et. Ja, det tror jeg vist også nok lige, vi tager, fordi vi skal nemlig over til betting store. De her kan nemlig se. Ja, man kan røve den her. Hallo, jeg vil gerne ind dør, man. Vil du gerne kunne skip highest cooldown? Gælder det for evigt? Lad os lige prøve at se, om det gælder for evigt. Gamebar, fordi hvis det gælder for evigt, så kan vi faktisk godt. Så kan vi bare mega bare derude af med de der. Lad os lige se. Nej, jeg tror ikke, den gælder for evigt. Jamen, det er jo super, super nederen, vel og mærket. Jeg kan se, der er Gamebars her, der hedder Hidden Stash. 400 Robux. Jeg ved ikke, hvad den gør. Jeg er lige i gang med sådan en tjek under store. Hvad er det egentlig, den her Hidden Stash, den gør? Så det Hidden Stash, det gør, at hvis vi bliver bustet ind i en bygning, så beholder vi alle de items, vi har fået. Ikke dårligt. Først kun, der ved jeg, lad os røve nogle flere ting. Nubber lige. Hvad? Vi har ikke plads til deres kæmpe store fladskærms-TV. Det er da super træt. Der er ikke noget værre, end når man som 20-knæk kommer ind sådan og skulle sådan røve nogen i os. Det er jo det, 20-knæk det gør. Ja, så langt så godt. Der er ikke noget værre, end når man så finder ud af, at man har ikke lige plads i lommerne til sådan et fladskærms-TV. Det er super træls. Vent, røv binding store 3. Vi kunne godt gøre den, men det vil sige, ved jeg, at vi tager den. Så man behøver... Nej! Man behøver som sådan ikke røre sig. Jeg prøvede lige at gå ind i en af de der laser, ikke også? Det der sker, det er, at man rører åbenbart hen til starten. Følger også ret af, kæde, ikke også? Gik timeren nedad, fordi jeg gik derhen, eller hvad? Ud igen. Vi kan ikke nå mere. Jamen, det var også rip. Og ja, så fik 8.000 ud af det der. Bare skip 4 minutter, ikke også? Det koster 129 Robux, mand. Hvem gider vente så lang tid? Ja, det gør vi åbenbart. Men lige et øjeblik. Der er achievements. Boy. Røv 2 ATM'er, den kan vi godt tage. Der er achievements. Prøv lige at se. Så første røveri. Tjek. Er der den her røv 100 NPC'er? Måske lidt hardcore. Swiper. Opgraderer Intimidation til 15 sprint. Jeg ved ikke, hvor langt vi er fra 100 hus. Vi viser ikke sådan en progress bar, men jeg er i hvert fald røget 25. Spil for 1 time. Tjek spil for 6 timer. 24 timer. Det tror jeg nok ikke lige. Så lad os få købt nogle tools. Det er ved at være en ret lille... Hvad er det her? Open reward. Men vi har slet ikke... Jeg er slet ikke en del af gruppen, man. Nå, jamen, så er jeg super her lige oppe. Jeg har lige taget den her. Så lad os prøve at se her. Tools. Der har vi sådan set næsten købt alt. Vi mangler en hacking device, dynamite og thermite. Jeg ved ikke, hvad en thermite er. Thermite, det er en slags dynamit, der gør så, at du kan bryde ind i bankbok. Eller bag banken, hvis man kalder det. Baglokadet. Backpacks, der kan vi købe den der. Det ligner lidt som en pavin backpack. Ved jeg, den køber vi. Sådan. Ja, lad os prøve at se. Den ser rimelig cool ud. Så hvis vi lige kigger på det. Den er den sgu til 15, ikke også? Ja, nice, man. Vi har klaret en achievement. Nu har vi så heller ikke flere penge tilbage, ikke også? Men nu burde vi få flere penge ud af dem, eller andre vil røde dem, ikke også? Hallo, giv mig alle dine monetas. 300, 300, ægte ordene. Giv mig dine monetas.
200 eller andet. Ja. Hvis vi finder Dennis Daly, ikke også? Så et, vi kommer til at slå om lige nøden. To, men så kan vi lige tjekke, hvor mange penge vi får for det. Hallo, Nana, du er ikke bare stjæl den der, man. Lad mig om det der. Hallo, Dennis Daly. Er du til stede, så vi kan slå dig i nøden? Jeg kan godt lide det her spil, ikke også? Det er gået fra at være Thief Simulator til at være Bounty Hunter Simulator. Okay, så jeg kan ikke finde Dennis Daly, ikke også? Det er selvfølgelig også ret akavet. Lad os bryde herind i stedet for. Åbne den her. To og tredje. Ja, lad os se. Er der noget spændende? Hvis kun er spændende genstande. Med. Der var ingenting, men lad os prøve ind i et dyrehus. Det der, det var et fejlhus. Det, man kalder et fejlhus. I som røver, jeg ved, at alle derude, ikke også? I har selvfølgelig prøvet at røve ting. Det håber jeg ikke, by the way. Det er en joke. Men alle derude har selvfølgelig som prøvet at røve ting, ikke også? Og alle ved, man skal starte med det dyrehus først, ikke også? Sådan, ja. Uncommon trofæer, det tror jeg. Hvad mener du, mand? Du har ikke plads til den der. Så er en god tyvknæk, der går rundt og løber der med en sådan pinke tag. Sælge 13.000 fik vi for det der. Hvornår den er klar, mand? Jeg er så vild utomodig. Åh, vi kan bryde ind. Så utomodig også. Du har heller ikke været den. Slap af. Sådan, ja. Tror så længe det er, vi bare står her, så burde vi godt kunne nakke de her fire her i hvert fald. Uh-oh. 7 sekunder. 7 sekunder. Kom nu. Sidste af dem. Sidste af dem. Sådan. Og ud. Ud. Det var vi rører lige den op vej ud. Nu er vi altså godt i gang. Og så mangler røvebinding står en gang til, ikke? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg har lyst til at vente 4 minutter. Jeg håber, det er det svar nok, du kunne. Jeg har ikke lyst til at vente 4 minutter på den der binding står den. 129 Robux for det, man. Jeg synes, det burde være sådan en 20 Robux ting. Ikke sådan en 129. En 20 Robux. Fordi meget mere er det faktisk ikke værd. Synes jeg i hvert fald. Jeg synes ikke, man tjener så meget mere herinde, end man gør andre steder. Altså, man kan jo forvejen købe moneter, så der tror jeg faktisk, det er billigere, hvis det er, at man sådan bare vælger at købe monetersne frem for at ja, stoppe cooldownen på den her. Kom nu, smadre. Jeg er en hammer. Jeg er hammermand. Er nogen, der kender Tam? Hammermand. Smadermand. Det er det, han hedder. Er nogen, der kender Tam? Go. 10 sekunder. De virker ikke. 7 sekunder. Vi kan lige nå ind til. Okay, måske ikke lige ind til. Ud. Sådan. Jamen, rød. 4 gange i alt har vi rød bending står i dag. Oh boy. Så lad os prøve at smutte over Quistis. 3 klaret. Swipe 3 epic guys. Faktisk ikke dårligt. Dem tager vi lige til forrige episode, hvis vi, eller til næste episode, hvis der kommer endnu en. Fordi god nok, men jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens episode her. Så hvis I kunne lide dagens episode af Thief Simulator, med et like, ikke også? Skriv ned i kommentarfeltet, om I gerne vil se mere. Og husk samtidig med at abonnere her på kanalen, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og så ses vi næste gang. Hej!